Non, non, bon. Så er vi i gang med nedbrydningen. Det er dem, ja. Nå ja, det er en god ting, det der. Lars, du kan godt samle den der bøjle. Så vil vi lige save... Hvad sagde du, jeg skulle gøre? Nej, jeg har lige nogle... Hvor du sidder? Men hvis vi nu sætter sådan en i din, tror du godt, det kan lade og planen var jo, at din kæreste skulle til Danmark, hvor I så ville prøve at etablere jer. Hvad tænker du om den plan nu? Ja. Du behøver ikke at være forsigtig med tapetet. Nej, nej, men det er godt lige at færdigt. Ja. Sådan. Jeg havde kun mødt Ditte et par gange, men havde intet forhold til hende, som sådan min daværende kæreste i aften fik at vide, at vi ikke men det er sjovt. Det er sjovt at se udviklingen. Når vi er helt færdige, så er det sjovt at se udviklingen. Fra den gang det var murbrok og det hele. Ja. Den der jubilæumsrevy, vi havde engang. Ja. Den optog jeg også. Gjorde du? Ja. Ej, har du den endnu? Først starter os der ved at være slut, og vi er kommet temmelig langt. Jeg er træt. Er du træt, Lars? Det kan jeg godt forstå. Kan du tage billeder med det der også? Ja. Fotografier? Ja. Kan du så ikke lige enten lade mig tage et billede af jer derude? Jo. Eller tage et, bare en almindelig jo, fotografi? Vi skal lige se, hvor langt vi er kommet. Det er selvfølgelig en god. Nu må jeg smide det her. Ja. Til væggen derovre. Herovre, Lars mand. Så jeg smider min lille. Og det vil han nemlig gerne have. Det var ikke så meget for at tage sådan.